Vi vil starte den her lille hilsen fra Peru med at vise lidt af området her, hvor vi bor. Her er det gule hus, der bor Thomas og Anne Dorte og Ludvig og Ingeborg. Her bor Philip og Christina og Daniel og Elisabeth. Og nu vil Elisabeth og Daniel gerne vise hen til parken, der er meget tæt på huset. Som I kan skimme deroppe i hjørnet af parken, så står der nogle kvinder sammen, og de beder til en Jomfru Maria-statue, der er her i parken. Og det er et populært sted for folk at samles. Så er der også en dejlig stor legeplads med forskellige ting. Og til sidst er der en boldbane, som bliver brugt af de studerende på universitetet meget tæt på, og forskellige idrætsklubber. Og vi har også været derinde et par gange, hvor vi har fået lov at låne nøglen af vagten. Så det er mange dejlige muligheder, vi har i nærheden. I en af lejlighederne her i den gule bygning, der bor Steffen og Kate. Og Steffen han arbejder meget med de 4 kirker, der er her i Chiclayo. Og den dag, hvor de har filmet, der har de besøg af vores missionssekretær Nikolaj Vibe og missionssekretæren Rakel fra Sverige. Vores arbejde som missionærer her i Piura, det kan stadig virke lidt spredt og lidt forskelligt. Men vi har nogle faste holdepunkter, og her kan I se os til møde sammen med Naja og Jakob, vores fantastiske volontører hjemme fra Danmark. De er en stor hjælp for os. Og vi har også møder med Henrik og Patty, og nogle gange kommer Steffen også op, så vi er hele teamet samlet. Her kan I se os på en retrætetur, vi var på her i september, hvor vi blandt andet havde god tid til at snakke om vores mål og visioner for vores kirkearbejde. Og vi gør det gennem Lego-byggeri, og det kan måske virke lidt specielt, men det er en metode, der er kendt og brugt mange steder. Og på den her måde fik vi talt godt igennem, hvad håb og idéer og visioner vi har for vores kirke. I starten af august var vi til Culto Unido i Chiclayo. Her var alle kirkerne samlet, og vi fik hilst på dem.
Og her kan I se, hvordan de kommer op foran for at bede for os. Det var en stor oplevelse at være med til, og det var dejligt at mærke det fællesskab, vi også har med kirkerne i Chiclayo. Sí, y vamos a decir la fe apostólico y toda la congregación por el... En anden ting, vi oplevede til den gudstjeneste, var, hvordan en kvinde valgte at blive medlem af kirken. Og her kan I se, hvordan hun sammen med hele menigheden siger trosbekendelsen. Deus Deus Padre, Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra del Espíritu Santo, nació de la Virgen María, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, murió y fue sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de los muertos, subió a los cielos, está sentado a la diestra del Padre, vendrá de nuevo a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Cristiana, la comunión de los santos. En anden oplevelse, vi har haft i Chiclayo, er at være med til et evangelisationsprojekt, de har fra en af kirkerne. Og her tager de ud til en lille by, der hedder Luya, og tager rundt og besøger folk i deres hjem, og læser med dem i Bibelen, og taler om det, de læser. Her i Piura, der er det vigtigt for os at få en god kontakt til de kristne kirker, der er. Og her ser jeg også til børnegudstjeneste i Pinsekirken. Og præsten her har vi haft nogle gode møder med, og han er god til at dele ud af de erfaringer, de har haft. Her ser jeg Thomas foran et af byens universiteter. Her er han og en Dorte i gang med at hjælpe de kristne studerende, der er på stedet. Og ligesådan er de på et andet universitet i kontakt med en gruppe, hvor de støtter og opmuntrer og styrker de kristne, der er på universiteterne. En vigtig del af vores arbejde lige nu, det er simpelthen at lære folk at kende. Og gennem de venskaber, vi får med folk, der allerede er kristne, der kan vi lære noget om kulturen, om hvordan tingene foregår i deres kirker. Og de venskaber, vi får, hvor folk ikke kender Jesus, der har vi jo netop muligheden for at dele evangeliet. Og her ser I, hvordan vi har besøg af en veninde til Elisabeth og hendes mor. Vi vil slutte af med at sige, at vi er utrolig taknemmelige for jeres støtte, både økonomisk og med forbøn. Vi håber, at I fortsat vil bede for os, om at Gud må være med os her i den lidt svære opstartstid og vise os vejen for vores arbejde. Tak.